Billeder af mænd over 70 uden en trævl for kroppen, det er ikke noget, man ser ret tit, men det kan man faktisk opleve netop nu i København på Charlottenborg. Og det er en ny fotoudstilling, som du har stået bag, Tune Andersen. Godmorgen og rigtig hjertelig velkommen. Ja, godmorgen. Altså allerførst, hvordan i alverden får man som 48-årig den idé, at man gerne vil lave en fotoudstilling af gamle mænd? Inden jeg siger det, må jeg lige sige, det er ikke mig, der står bag hele udstillingen. Jeg er en del af en meget stor udstilling, ja, som hedder Pro. Og når det er sagt, ja, det gør jeg, fordi det interesserer mig. Kroppen og hvad vi bruger kroppen til, interesserer mig i min billedkunst. Og det har jeg brugt mange år på at interessere mig for. Når det så bliver ældre mænd, eller decideret gamle mænd den her gang, så kan det måske handle om, at jeg selv netop, som du siger, ikke er helt ung længere, og på et tidspunkt er begyndt at se, at der sker nogle forandringer med mig selv. Mm. Og det er vi ikke så glade for, nogen af os, tror jeg, eller ikke helt vilde med. Og derfor har det måske interesseret mig at se, hvor er jeg på vej hen. Mm. Lad mig lige prøve at undersøge, hvor galt det kan blive. Og når det er sagt, ja, så handler det jo som udgangspunkt først og fremmest om, at jeg har haft lyst til igen at lave nogle stærke, hårdt slående billeder, som kan gribe beskueren i halsen. Og som kan vække stof til eftertanke, ja, også lige præcis omkring aldersfænomenet. I høj grad. Mm. Så kan man... vi skal snakke om det her med aldersfiksering eller ungdomsfiksering senere. Men først, hvordan har du fået de her skønne 9 mænd til at stille sig op nøgne? Og oven i købet deres egne hjem. Det har været hele konceptet, det vil sige, når jeg har kontaktet de her mænd, som har været rigtig svære at finde, og som jeg har brugt det meste af et år på at løbe op via alverdens forskellige kanaler. Så har det været mit udgangspunkt, det har været konceptet, det vil sige, at det var et take it or leave it, og når jeg har ringet og sagt, jeg står, og jeg er den her person, jeg har det her projekt, vil du være med? Så var der ikke sådan nogen diskussion om hvorvidt de måtte beholde underbukserne på, for eksempel. Så det var bare af med tøjet, og det var en klar aftale? Det var det på forhånd, og 99 ud af 100 sagde nej. Jo, havde sympati for mit projekt, men kunne ikke deltage. Men de 9, der så valgte at stille op, det er jo så, kan man sige, modige mænd, fordi man kan jo godt selv tænke den der tanke, hvis det havde været min far eller min morfar, der havde stillet op til det, eller gud, hvor er det pinligt. Hvilke reaktioner har de her mænd fået selv fra deres familier og omgangskreds, som så har set billederne? Jeg spurgte min far. Mm? Han er 77, ja. Og han sagde, nej tak. Jeg synes ikke, det havde været pinligt. Jeg synes faktisk, det havde nok været den sværeste optagelse, det ville have været at fotografere min egen far. Mm. Men det sagde han heldigvis nej til, og det er han selv glad for, og det er jeg måske også, det ved jeg ikke helt. Undskyld, hvad sagde du? Men hvilke reaktioner har de her 9 mænd, som du så har fået forevet, hvilke reaktioner har de fået fra omverdenen? Det, de fortæller tilbage til mig, er, at de har fået stort set fuld opbakning og respekt. Jeg tror, de har høstet rigtig meget respekt på det. Nogle af enlige single mænd, de har jo ikke haft nogen, de skulle stå til ansvar for. Nej. Måske nogle børnebørn. Og de børnebørn, jeg har mødt, har været helt begejstrede og fantastisk opbakkende omkring det. Men der er også en ret sjov anekdote med en af modellerne, der hedder Gunnar. Ja. Hvis kone havde fødselsdag, og så bliver billederne vist rundt af ham til den her fødselsdag. Det er jo fantastisk, fordi han fortæller, at hans kone havde 79 års fødselsdag, og der kom en masse kvinder, hendes veninder kom til middagsselskab. Og under det her selskab, der går pludselig Gunnars billeder, som han står rundt blandt kvinderne. Og han fortæller, hvordan han har høstet kæmpe jubel og bifald på det. Han er blevet kanoniseret, tror jeg næsten, blandt de her kvinder, og har fået så meget ros. Ja. Dels fordi han turer, men også fordi de synes, han var flot, siger de. Mm. Det her projekt, kan man sige, handler så også meget om et opgør med den der ungdomsfiksering, som vi oplever. Når man når over 50, jamen, så er man jo altså ved at være færdig. Kan man sige, hvordan har det her påvirket dit eget forhold til alderdom at lave de her billeder? Ja, der har jo, som jeg vist nok lige nævnte i starten, været noget selvterapeutisk i det for mig også. Ikke at det har været hovedårsagen til at lave det, men der har selvfølgelig været en mening i forhold til at undersøge, hvor jeg selv er på vej hen.
Og jeg kan da helt ærligt sige, at jeg er blevet beroliget. Fordi nogen ser tungere ud end andre, vil jeg sige, bagefter her. Mm. Men jeg synes faktisk, at rigtig mange af dem holder sig fantastisk overraskende flot. Altså det er slet ikke kroppe, som er ubrugelige. Nej. Hvorfor har du egentlig klædt den på som bokser? Bokseren er jo sådan et arketypisk machismo-begreb. Mesterbokser, det er sådan indbegrebet af styrke og maskulinitet og toppen af ydeevnen. Og der er jo sådan en ironisk kontrast ved at stille dem op, som var de mesterbokser, velvidende, at det er de jo alt andet end lige også. Så man kan sige, hvor gik mesterbokseren hen, da han gik ud? Og han gik hjem i sin stue med billederne og kilimgulvtæppet. Og det er det, du har forsøgt at afbilde i din forestilling. Ja, det er det, jeg gerne vil ramme, ja. Udstillingen her, den kører på Charlottenborg. Den åbnede lørdag, så den kører videre til den 17. december. Tusind tak, fordi du kom. Ja, tak for det. Vi sidder her og bliver helt fascineret. Ja. Har I det ikke sådan? Jo. Det kræver et fantastisk mod. Ja, jeg har også set det i går, og det er meget fantastisk.